Hey, hvad så YouTube? Her er der Mike 224, der laver en servervideo. Og den her server har jeg fået af en af mine venner. Og han er en YouTuber også. Og jeg vil lige vise jer den, fordi han synes den her server er meget god. Fordi han er ejer på den. Og det kan jeg så godt forstå. Så lad os lige hurtigt se, hvem der er på. Det er alle dem, der er på lige nu. Og ja, her kan vi se, der er en admin, en mod, og nice, han ligner en gris. Og wow, jeg kunne ikke lige bevæge mig der. Læk. Og en admin og en mod igen. Der var ejerne. Der var en af ejerne. Jeg mener, der var en anden ejer. Ham den anden ejer, han var nemlig en YouTuber, mener jeg også. Jeg ved ikke helt om ham her er. Det er noget, vi kan finde ud af. Og så lige prøve at gå hen og se, hvad der er. Og bruge det her lag, det fikser jeg. Og det bliver fikset her om 3-4 uger. Jeg ved godt, det er lidt lang tid, men det er fordi min computer, den er, hvad skal vi sige, gået stykker, kan man sige. Fordi før var den helt vildt god, nu er den bare blevet en pisselort, så den skal ind og blive tjekket. Og jeg ved i hvert fald, at jeg skal have en ny en, så. Helper, nice, en helper. Lol, en helper har næsten det samme skin som en anden en. Nice. Og du får også start items, når du kommer ind. Det gør du for det meste på alle server. Og jeg kan ikke lide det her sted her. Fordi ved dem der pistons der her, de skyder pile, og det er ikke lige sjovt. Ja, kunne I se ham her, der er joinet? Det er YouTuberen og serverowner. Det er i hvert fald, hvad jeg kan huske, der stod, da han skrev det. Og jeg ved godt, jeg lyder lidt hæs. Og det er den her. XP nice. Det var for den ikke lige skyder med pile. Jeg please sige, mit Minecraft ikke gør det. Nå, det blev fjernet. Ja. Nice hus. Ja. Man kan godt se, der er nogen, der har været der. Ja, der kunne se, han var her. Men man kan jo godt se, når du kommer ud, at der er nogen, der har hævet det. Nå, godt, man skal langt væk, før det er væk, håber jeg. Men næste gang jeg laver en episode, så bliver det... hvad skal vi sige? Så bliver det, hvor jeg måske har mit F-phone, hvis der er fix. Jo, der var fixet på. Og måske har jeg Ivan Gear. Eller lidt. Det får jeg fundet ud af. Nå, så ses vi YouTube.